うわぁ、jamen, vi kommer lige lidt. Ja, okay. Ja, vi kommer. Hej, skat. Jeg må ikke hjælpe. Tak. God kamp. Ja, god kamp. Det var fedt. Jeg tager imod. Sikkert. Vil du med hjem og have frikadeller? Jo, tak. Nå, det er så fedt kamp, vi havde i dag, hva'? Ja. Bare ærgerligt, vi tog afbrud sin kone. Ja, ved du hvad. Når du først kommer hjem og smager ens frikadeller. Uff. Du må godt glæde dig. De er virkelig gode. Det vil jeg se frem til. Det kan jeg godt glæde. Ja. Og sovs. Lad os køre, du. Lad os se.